Jeg hedder Ken Møller, jeg er fabrikschef på Scanroll. Ved Scanroll laver vi intern transportudstyr til råstofindustrien og alt inden for transportanlæg af rullebaner og ting og sager. Og det er store ting, vi laver, og derfor kræver det en stor malekabine. Det, der var vigtigt for os, det var, at de kunne tilbyde os en kabine, der kunne tage de her store maskiner, vi har, og man har kigget på energiprocesserne i det, at man har valgt de større rigtige dimensioner, og det tror jeg, vi er kommet til her. Jeg hedder Gert Dreyer og er produktionschef ved Scanroll. NIMS-kabinen har hjulpet os ved, at den er i forhold til vores gamle kabine, er den væsentligt større, så vi kan køre noget, der ligner en halv gang mere igennem om dagen. Og i det, at kabinen er delt op i 2 sektioner, kan vi også have 2 forskellige farvekoder inde på en gang og male i hver ende af kabinen, så det har givet en stor fleksibilitet for os. Kabinens funktionalitet er levet fuldt op til vores forventninger. Der har ikke været nogen problemer. I forbindelse med opstart har NIM også stået her og hjulpet med at få det hele til at køre. I vores daglige drift er vi jo ikke så bundet af, at vi skal have gjort en hel masse hurtigt klar, fordi vi har en mindre kabine, hvor vi skulle sætte det ind i. Så det, vi har fået en stor kabine, gør også, at vi kan bedre lave lidt forarbejde og planlægge lidt mere i løbet af dagen, hvordan vi skal male. Og lige sådan det her med, at man kan male 2 forskellige farver, gør også planlægningen lidt nemmere. Så vi har tit nogle mindre hasteordrer, som kommer. Vi skal have kørt hurtigt igennem, hvor vi så, ved at vi har de her 2 zoner, kan male 2 forskellige farver og hurtigere være videre. Samarbejdet det har været super godt, fordi at de reagerer prompte, når man ringer ned, så får man svar på det, man har brug for, så det har været fantastisk. Jeg tænker helt bestemt, at vi vil anbefale NIMS kabine til andre i branchen. Vi har haft et rigtig godt samarbejde og har fået et rigtig godt resultat. Fået en super god malekabine, som kan være med til at rykke os som virksomhed også.